Goddag og velkommen til News på den mandag aften, hvor vi i Aarhus har været her på Øllegaard Efterskole i 3 måneder. Nu skal vi ned til Gitte, ned i hallen. Au! Fuck, det går ondt! Øj, vi kan højere! Så stille herhen igen. Så fortsætter vi bare. Au, for satan! Filmer du stadigvæk? Au! Fuck. Hallo, Mogens? I hallen i dag? Hvad? I nede i hallen? Kommer du ikke? Goddag og velkommen til News. Vi står her sammen med vores egen danselærer, Gitte Skov. Hej Gitte. Hej. Hvordan har det været at instruere alle de her små dansere i år? Det har simpelthen været super godt. De er super dygtige, og de strækker næsten altid armene, og de er helt vildt dygtige. Det var dejligt at høre. Ja, vi ser på, hvordan i år der har du haft til samarbejde med Tom med hensyn til danserne. Hvordan det fungerede i forhold til sidste år? Har det givet mulighed for større variation i dansen? Det har det helt sikkert. 2 hjerner tænker altid bedre end en. Ja. Så det har været rigtig, rigtig godt, så de er blevet mere forskellige, tror jeg. Det lyder dejligt. Har I kunnet nå det? Jeg har hørt, der er meget stress på en dans, fordi der har været en masse nye danser, der skal lære, og i rigtig rækkefølge og så videre. Det er rigtigt. Altså, vi er oppe på 10 danser, tror jeg, vi skal have styr på. Okay. Så det er rigtig, rigtig mange. Nå. Er det til alle sange, I skal danse, eller er der et par uden dans? Jeg tror, der er 2, der ikke skal danse på. Okay, super godt. Hvor mange danser har I sådan nogenlunde? Vi har 31, tror jeg. Okay. Så 31 til alle danser, eller det? Nej, de skiftes lidt til det, så de har 4-5 danser der. Er det så alle sammen piger, eller? Det er ren piger. Vi har lige fået lov at låne Niels til en af danserne, men ellers så har vi ren piger. Jeg vil også gerne med, hvis der er med. Jamen, det er nok lidt lille smule sent, men ja. Du skulle måske have sagt det lidt tidligere, Peter. Sådan er det jo. Ja. Så tror jeg bare, vi siger tak. Jamen, så tak da. Gitte. Ja. Nu må I begynde ikke at græde nu, vel, Peter? Nej. Nu skal vi til et nyt koncept, der hedder Joke i hjørnet. Hvor fanden blev jeg af? Slap af, vi er lige på trapperne. Mogens. Ja. Der var engang 2 blondiner, som havde en hest hver. Men de kunne ikke kende forskel på hestene. Først prøvede de at klippe halen af den ene, men den groede ud igen. Så prøvede de at klippe manken af den ene, men den groede også ud igen. Så en dag kom de gående, og så sagde den ene blondine: hov, se, den sorte er højere end den hvide. Mogens? Ja. Hvorfor har blondiner blå mærker omkring navlen? Det ved jeg ikke. Fordi blonde mænd er fandme heller ikke for kloge. Så skal vi op med musik til Michael Mogensen og høre noget om Line Dahl. Jeg sidder her i musik med Line Dahl. Hej Line. Hej Michael. Hvad så? Hvordan går det? Jamen det går godt. Det er godt. Er du stresset? Lidt til tider. Ja, det kan jeg godt forstå, med alt det du skal. Er det nogle svære sange, du skal synge? Jeg har en lidt tricky duet med Kim Aarhus. Okay, glæder du dig til den? Sådan. Ja, den skal nok blive god. Det er godt. Har du kat? Ja, det har jeg faktisk. Det er godt. Hvor mange? Ingen. Kan du godt lide den? Jeg er allergisk over for katte. Nå, Så- så du kan faktisk ikke lide den. Vi har ikke så godt et forhold. Så du tæver faktisk din kat? Nej, fordi så begynder jeg at tude og nys. Nå, okay. Så det er ikke så sjovt. Ellers gjorde jeg. Okay.
Har du fået en god udklædning til skuespillet? Lidt kinky, jeg skal være skolesygeplejerske, så Wow. det kan blive lidt frækt. Det har jeg jo altid drømt om. Ja. Det er alle sammen. Ja. Hvordan har din guldfeste? Jeg har ikke nogen guldfisk lige pt. Den rendte væk i sidste uge. Det gør mig meget. Det er meget hårdt. Jeg tror, vi skal takke herfra. Efter en del klager har vi valgt at lægge dagens sti på hylden. I dag var hele Ølgod Efterskole på DHI og se deres musical. Godt nok manglede deres forsanger, da hun havde mistet stemmen. Men det var ellers en ganske udmærket musical. Synes du, det var fedt, at det faktisk næsten kommer med musik, vi hørte i dag? Ej, jeg synes ikke, det var så fedt, fordi det blev meget kedeligt, at der kun var sange til sidst. Okay. Fint. Tror du, at vores musical bliver lige så god som deres? Ja, Super. den bliver bedre. Synes du, musical var god? Ja, det synes jeg faktisk, den var. Men altså, selvfølgelig var det ikke så godt, fordi de manglede deres hovedrolle. Men jeg synes, det var god. Okay. Og nu over til Peter Møller, der vil fortælle os lidt om årstidens græsslåning. Goddag og velkommen til News. Selvom det er november, er der nogen, der vælger at begynde at slå græs allerede nu. Og nu til aftenens sidste indslag. Vi ved godt her på redaktionen, at de næste 48 timer bliver hårde, men vi vil bede jer om at bære over med hinanden og huske, at vi står sammen som en gruppe. Vi vil også bede jer om at huske, at hele news-teamet står bag jer, og derfor har vi lavet det lille stemningsprojekt. Sometimes I get to feeling I was back in the old days, long ago. When we were kids, when we were young, things seemed so perfect, you know. The days were endless, we were crazy, we were young. The sun was always shining, we just lived for fun. Sometimes it seems like lately, I just don't know. The rest of my life's been just a show. Those were the days of our lives. The bad things in life were so few. Those days are all gone now, but one thing is true. When I look and I find I still love you, you can't turn back the clock, you can't turn back the time. Ain't that a shame? Oh, I'd like to go back one time on a roller coaster ride, when life's just a game. No use in sitting and thinking of what you did, when you can lay back and enjoy it through your kids. Sometimes it seems like lately, I just don't know. Better sit back and go with the flow. Det var alt for ØI News på denne dejlige mandag aften. God aften.